og velkommen til min kanal. I dag laver vi Beef Bossel Challenge, og det har jeg simpelthen tænkt på. Ja, men det har jeg faktisk gjort, på det grund af en virusmobber. Vil du fortælle mig, hvilken kanal du også har? Ja. Nu vil vi lave stinkende sokker eller Tutti Frutti. Er du klar? For at tage den op? Ja. 3, 2, 1. Det smager godt. Ja, det smager. Okay. Nu er det nyslået græs eller lime. Lime. Så 3, 2, 1. Nej, det er lime. Hvad kan du? Jeg kan ikke. Jeg kan nok holde den ud. Nå, ikke. Er det sur i? Ja, Jonas. Nu er vi simpelthen nået til rådden æg eller body popcorn. Smag popcorn. Er du klar? Ja, det smager ikke så klart. 3, 2, 1. Helt ærligt. Ja, det var ikke. Hvor klart, mand. Fuck, man, jeg vil rådden æg. Det smagte som videre. Jonas, nu er vi nået til vores yndlings. Den kan godt smage godt. Det er tandpasta eller blommer. Ja, blommer. 3, 2, 1. Oral B. Ja. Der fik du. Jeg elsker den. Nu er vi nået til det der Vomit opkastet. Ja, og så en pige kæreste. Hvad? Dum. Er du klar? 3, 2, 1. Åh, py. Jeg fik ikke brække. Det fik jeg ikke. Det var helt. Det var helt. Så jeg kan nu har. Jeg kan ikke lide to sidst. Nej. Nu er det hundemad eller chokoladeuden. Eller jeg kan ikke lufte, hvad det er. Hvis jeg får, så tror jeg, jeg kaster op. Jeg kaster op i skolen. Jeg har kastet op 3 gange på grund af den her hundemad. Hvor din fuck, det var også brænde nu selv. Det ligner en kinesisk mand. Fis. Au. Det sidder i hovedet. Spis det igen. Jeg tror, det er chokolade. Jeg tror det også. Okay. Hvad er det der? Bussemand eller saftekager? Tre, 2, 1. Saftekager. Ja. Jeg kan ikke lide noget af det der. Jeg spiser lækker lide begge to. Vi har så lille. Husk at tykke lidt mere, fordi... Så er det baby rice eller kokosnød? Jeg fik baby rice. Jeg følte mig meget nærmere.
kokosmælk. Jeg fik kokosmælk. Ja, faktisk. Og bare der var... Du lukker videoen af. Ja. Tak, alle fordi I så med. Ja, Ja, så håber I abonnerer ham. hej.